Vi er her i Telia Parken, hvor klubmesterskaberne i Europa League skal afgøres. Se med i videoen for at se, hvad der sker. Mit navn er Yasin. Jeg er 22 år gammel, og jeg kommer fra Køge af. Jeg hedder Tobias Havgaard, 20 år, kommer fra Næstved. Jeg hedder Aldin. Jeg er 18 år, og jeg kommer fra Slagelse. Jeg hedder Andreas, jeg er 18 år og kommer fra Vordingborg. Jeg hedder Mustafa, jeg er 23 år gammel og kommer fra Valby. Mit navn er Markus, jeg er 20 år og jeg kommer fra Vesterbro. Mit navn er Mikkel, jeg er 15 år gammel og jeg kommer fra Stenløs. Forventninger i dag er helt klart at gå hele vejen. Mine forventninger til i dag, jeg skal ud og spille noget god omgang FIFA, så må vi se, hvor langt det bringer mig. Mine forventninger til i dag, de er høje. Jeg forventer, at jeg vinder klubmesterskabet og kommer til finals den 7. i Horsens. Jeg har valgt at tilmelde mig FCK's turnering, fordi jeg er brændende FCK-fan og står fast på sektionen. Min forventninger til dag er at gå hele vejen. Jeg håber at kunne gå hele vejen, men det er sikkert nogle meget gode spillere, jeg skal møde, så nu må vi se. Jeg forventer lige nu at vinde en kamp, og så at tage en kamp ad gang. Mine forventninger til i dag er, at jeg vinder det hele, og at jeg kommer hele vejen. Stuff actually. You're winning a FCK shirt, a red, and you're winning a PlayStation 4 controller. Thank you. And you're winning a EA Sports bag with like FIFA 20 and so on, and EA merch. It's a lot. Thank you so much. And a signed of those. So you are, congrats a lot. Thank you. Men kan du ikke starte med at fortælle lidt om, hvordan du startede med at spille FIFA? Jo. Jamen, jeg har spillet FIFA, siden jeg var 6-7 år, hvor jeg startede med at spille med min far. Så jeg bare spillet, siden jeg var 6-7 år, og så da jeg var små 15-14 år, der tog jeg til min første turnering, som var DM, altså Danmarks mesterskaber. Hvor jeg blev nummer 2 i hele Danmark, tabt til August Rosenmeier. Og så er det egentlig bare at starte lige siden det. Og hvem sagde du, hvem fik dig i gang? Det var August Rosenmeier, der fik mig i gang. Jeg så på Twitch i VM-finalen og tænkte, jeg skulle lige så ham, er ikke det? Så jeg prøvede bare at tilmelde mig til turneringen, og så kom så nummer 2 i hele Danmark, og så tabte til ham, ikke? Og hvad med sådan, hvad sagde du, det var din far, der du startede med at spille med? Ja, det var min far, der startede med at spille med hjemme på værelsen. Ja. Og det var der, startede med at spille med ham, fordi han er kæmpe fodboldfan, jeg er kæmpe fodboldfan, jeg elsker fodbold, begge to. Og FIFA er jo fodboldspil, så det var meget oplagt bare, jeg spiller FIFA også, samtidig med at spille fodbold udenfor. Så det startede helt tilbage med min far hjemme på værelsen. Hvornår vidste du, at du var lidt bedre end dem på spillemod? Det gjorde nok den der 14-15 års alder, hvor jeg tilmeldte mig til min første turnering. Fordi jeg slog mine venner. Min far gad ikke spille mere, fordi jeg blev med at slå ham også. Så det var nok det, den der 14-15 års alder, jeg fandt ud af, at jeg er nok bare lidt bedre end de normale. Hvad er dit bedste råd til din makker ved siden af, der drømmer om at blive en stor FIFA-stjerne? Han er da rigtig god i hvert fald, så han skal da opleve med at spille. Det er meget mentalt, altså hvis man kan holde ud og spille og ligesom prøve at blive bedre og se, hvad de muligheder der er for at blive bedre, så er der muligheder for alle jo. Det er meget mentalt i FIFA, synes jeg, og meget motivation og lyst til at spille og afgøre det. Hvor lang tid skal man bruge om dagen på det? Der er ikke noget specifikt antal timer, man skal bruge på det. Det er også meget, hvordan man bruger tiden. Om man sætter sig ned for at lære, eller om man bare sidder for at hygge. Det afhænger meget af, hvad man gør. Sådan, der er ikke noget specifikt antal for her. Hvis du spiller 6 timer om dagen, så bliver det god. Det er ikke sikkert. Jeg har det lidt forfærdeligt, fordi jeg ikke kommer ind til mit rigtige spil. Og jeg har også svært ved at koncentrere mig herover. Det er skidt i hvert fald, at jeg ryger ud allerede. Efter 2 kampe, og der er ikke så meget at gøre næste år.
skuffet, men det er ikke så slemt. Jeg spiller ikke godt i dag, så det er fair. Jeg møder bare nogen, der spiller bedre på dagen. Desværre. Der er nogle store talenter imellem, synes jeg. Hvis jeg skulle sætte en penge på nogen, ville jeg sætte det på Mikkel. Han ser skarp ud. Det er selvfølgelig ikke den fedeste følelse, kan man sige. Hård konkurrence, at sige, der er her. Men det har været en fed oplevelse. Jeg må op med hovedet og komme igen, når det er. Jeg står med en tom følelse. Jeg føler, at jeg spiller en klart bedre kamp, og jeg fortjente også sejren. Men det var ikke sådan, det gik. Jeg er rigtig skuffet over mig selv. Jeg føler, at jeg gør alt rigtigt, og jeg spiller nogle gode kampe, men marginalerne var ikke på min side. Så det er selvfølgelig ærgerligt, men jeg kommer vel stærkere tilbage, og så ses vi i Superligaen i sæson 4. Det er lidt surrealistisk, vil jeg sige. Starter turneringen super dårligt, kan ikke få mit spil til at fungere, og så slår jeg alt ind i semifinalen. Så super lettet, og så håber jeg på at tage det sidste også. Mikkel, du er klar til finalen? Ja. Hvordan har du det? Jeg har det rigtig godt. Det er lidt mærkeligt at stå her, for jeg ikke lige regnet med det, men det er godt. Jeg håber, der er gået hele vejen. Jeg er selvfølgelig skuffet, men også ret stolt over, at jeg nåede til finalen. Så ja, så jeg vil se, hvem der var med i top 8, og jeg vidste godt, at der var nogle solide spillere. Jeg så slår alle ind i semifinalen, det er nok højdepunktet her i dag. Det var meget tæt, så det var bare lige til allersidst marginalerne, der tælte. Jeg har det rigtig godt, og jeg er meget, meget, meget glad. Jeg glæder mig bare til Horsens.